stiller skarpt på Thomas Bæk. Hej Thomas. Hej Philip. Hvad har du til mig i dag? Skoda Rapide, en 2018'er, en 95 hestes benziner, gearkassen, DSG, automatgearkasse, så det spiller altså bare. Udstyrsversion, jamen der er sindssygt meget udstyr på den her. Hvad kan vi sige? Alufælge, der er bakkamera. Hvis vi lige åbner en gang her, så kan vi faktisk lige se. Original sportsstole er kommet i. Fuldautomatisk klimasystem i. Her har vi deres multimediesystem med Apple CarPlay selvfølgelig. Der er sportsladerret med fartpilot selvfølgelig. Det er med en fed bil, men den har ikke kørt ret mange kilometer. 48.000 kilometer. Så man kan også godt forvente en ret pæn bil, hvilket det er. Lad os lige prøve at tjekke bagagerummet. Og Philip, hvad plejer jeg at sige her? Den ser gratis ud. Ej, det er kæmpe ikke. Lækkert med noget ordentligt dybde. Og de har stadig bevaret det her med det at splitte bagsædet på, hvis man ønsker. Og uden et bagagerum anderledes. Hvis du har lyst til en prøvetur i den her Skoda Rapide, så kig ind forbi Avnsbjerg. Vi ses.